Så skal du i levergræs. Yippee! This is crazy. I got no. Men helt seriøst, vi skal snakke om... Vi skal snakke om børns problemer. Som seksuelle misbrugte. Problemer Afrika. Tjern, spiller du Bakugan? Bakugan! Det kan jeg sagt. Den sang jeg også med. Hvad for noget? Man gerne vil... Ja, men nu skal jeg sang. Hvor var det? Der kommer blomster og en voksen dag. Så det skulle alle børn have. Og jeg kan Og de kan med, jeg gider ikke høre efter, hvad du siger. Men hører du humoren til som heavy metal? Hold kæft, Lasse. Ja, det er der ingen, der vil. Trash metal. Ja, det er heavy metal. Du. Metallica trash metal. Vi er aldrig kommet i gang, så vi kan lige så godt droppe det. Chips. Magnus, du skulle have noget hjælp, ikke? Jo, Magnus, så skal du. Nu kommer den. Kom nu af med det der, Lasse. Vi gider ikke gøre på det. Sluk det, Lasse. Sluk det nu. Hvad er det givet for musik? Er det slemt der? Ja, det er sådan noget fucking lortemusik, Lasse. Har du kørt det? Nej, det er det rigtig slemt, det er sådan noget fundaber, mand. Skulle du have møller? Han kan godt lide dem alt. Nå ja, det var en ny, jeg kunne lide det. For helvede. Jeg kan ikke huske det. Jeg synes, det tænker meget godt. Altså, psykopatisk, det er altså god. Psykopatisk. Hallo, når det er ham, der forsanger, der synger også rigtig noget. Ja, det gør det psykopatisk. Skal vi høre det? Ja. Hallo, vil du ikke høre psykopatisk? Nej, jeg ved ikke. Når det er han rapper? Jeg ved ikke, hvad jeg hedder. Jeg fucking hader Slipknot, mand. Sådan en new band. Skal jeg få det op? De kan få noget. Andreas, hvad det hedder, må vi godt høre psykopatisk? Nej, Lasse. Hvad? Jeg keder mig godt. Kan vi drikke 4 poser op? Hvad skal jeg lave? Okay. Andreas, hvor meget tror jeg, hvis jeg har slået 18? Der er intet af det. Hvad? I Rigdom. Kongelig-agtigt. Kalpe! Du har slået helt vildt mange gange, bare i muligt. Hvad? Hvorfor noget? Det ved jeg ikke. Kan du se det? Nå ja. Hallo, Kalpe har slået helt vildt mange gange, jeg tror ikke på det. Jeg tror bare, det er sådan. Nej! Det var 30 minutter. Hvad har han slået? Jamen, han slog helt vildt mange gange før. Nej, det var chili. Og chili, det skal jeg ikke noget af. Lasse, der er en chili i, er du? det er det ikke dem her. Ej, Lasse, mand. Er du? Ej, mand. Jeg har et tips til dig, Lasse. Hvorfor er du sådan en sund dreng? Andreas, jeg har noget til dig. Nej, det skal ikke være de der sunde chips. Undskyld, jeg Jo. Det var bare for Nej, sjovt. fordi Jo, Lasse, du skal have sunde chips. Du kan ikke lide chili chips. Kom nu her. Så noget at smage den her. jeg har smagt. Ja, Andreas. Har du smagt med hos Andreas? Jeg har kort til dig. De er gode der. Jeg vil godt Eller jo. Nej, der findes ikke rigtig noget, der er sundt. Jeg prøver lige at... Kan du ikke? Der findes ikke noget, der Er det rødfrugter? Jo, altså, Afleveret til Andreas. jo, hvad hedder det, grøntsager, det er det eneste, der er sundt. Ja. Selv kartofler er ikke sunde. Frugter, det er også sundt, men det er også usundt, fordi det er rødfrugter. Jeg var tit rødfrugter. Jeg frugter og roser. Nå, okay, det er det. Altså, kartofler, de er også usunde til en vis mængde. Ja, alt er usundt. Filmer Ja. du? Nej. Ellers så er nok koldt med hånden så længe her. Det er i hvert fald ikke fordi, jeg læser med den. Det er hvordan jeg får flyttet fingrene. Ja, det er meget godt. Jeg vil spille